Buzz Lightyear, Space Log. Mission. Pigen her har brug for vores hjælp. Kom så! Den her klarer vi sammen. Jet er på plads. Nedtælling til røntgen om 30 minutter. Hurtigt! Kom, denne vej. Kom nu! Hey, hyp! Til røntgenrummet! Forstærkningerne er klar. Røntgenbilleder er klar. Yeeha! Missionen er fuldført. Disney får filmmagien ud til børnehospitalerne og spreder glæde og trøst, når der er allermest brug for det. Vores Movie Moments-program støtter hospitaler over hele verden. Pigen her har brug for vores hjælp. Okay!